Mandag den 3.5.2010. Berlin. Kære dagbog. I dag tog vi afsted. Tog bussen kl. 7 sammen med C-klassen. Turen tog cirka 9 timer. Da vi kom ned, tjekkede vi ind på hotellet. Værelserne er små, men det går nok. I det mindste er rent, og vi er her jo for at være sammen. Så tog vi hen til Alexanderplatz og gik lidt rundt og kiggede. Jeg spiste pizza med Marie og Tina. Nu er jeg rigtig træt, så godnat dagbog. Tirsdag den 4.5.2010. Berlin. Kære dagbog. I dag var vi først på en guided tur sammen med C-klassen. Kørte rundt i bus og så blandt andet muren, Checkpoint Charlie og Rigsdagen. Så også den mere hverdagsagtige del af byen. Efter det tog vi ud og så nogle af tingene igen, blandt andet Berliner Dom og Under den Linden. Så tog vi på Checkpoint Charlie museet, og så var det tid til shopping. Endnu en gang var aftensmaden pizza. Godnat dagbog. Onsdag den 5.5.2010. Berlin. Kære dagbog. 3. dag i Berlin. Vi tog til koncentrationslejren Sachsenhausen, og vi så, hvor forfærdelige jøderne havde det under krigen. Her faldt Thomas til siden og brækkede hånden. Bagefter tog vi endnu en gang på shopping. Vi spiste sammen i aftens på en italiensk restaurant. Vi spiste pizza og pasta. I morgen er det sidste dag, og det gælder om at nyde det. Godnat. Torsdag den 6.5.2010. Berlin. Kære dagbog. Sidste dag i Tyskland startede med at løbe rundt og pakke, og derefter stod i kø i alt for lang tid. Da vi langt om længe kom igennem køen, kom vi ind på Rigsdagen. Der var en flot udsigt, men vejret var dårligt, så det var ret ærgerligt. Vi skulle have været på museum derefter, men det nåede vi ikke. Derfor tog vi ind til byen og shoppede for en sidste gang. Klokken 8 tog vi bussen, så farvel Berlin.